Hvad laver du i dag? Jamen i dag arbejder jeg for et af Danmarks største fodboldagentfirmaer, hvor jeg primært tommer af de unge spillere på Sjælland og nogle af dem, som vi også har i udlandet. Ja. Hvorfor er du herude i dag og se U19 fodbold? Jamen, fordi at vi har nogle spillere med på begge mandskaber, FCK og Midtjyllands hold, for at se dem, spare med dem efterfølgende, opdatere vores jyske side, som også har med dem fra Midtjylland at gøre. Så generelt bare for at blive ved med at holde mig orienteret omkring eventuelle andre spillere, der udvikler sig. Både i den gode og den dårlige retning selvfølgelig. Og det er jo, ja, det er primært det, og så har jeg en klub med, der skal kigge på kampen også. Så det er derfor, jeg er her i dag. Du var også tidligere ude at se U16. U17. Eller U17 tidligere, ja. I dag, ja. Ja. Hvorfor var du det, og hvad er det samme, du er ude at kigge på? Ja, det er egentlig også det samme. Vi ser det af vores egne spillere, hvilke spillere der udvikler sig, for at følge med. I det hele taget holde sig opdateret og se så meget som muligt. Det havde været noget helt andet, hvis det havde været U15, vi havde været ude at se i dag. Så havde det, drejet sig om den overgang, hvor man begynder at skrive kontrakter med dem, og så kigger man på nogle helt andre ting. Hvad er det, I primært kigger efter hos spillerne, når du er ude og scoute? Jamen, vi kigger efter, der på U15-årgangen, kigger vi primært efter fysik, højde, hurtighed. Det er nogle af de ting, man ikke selv har så meget herover. Hurtigheden kan du rykke nogle få procent, så det er også vigtigt at have den. Så er der selvfølgelig noget spilleintelligens og så noget teknik, jeg synes, der kommer i anden række. Men selvfølgelig er det også vigtigt at have en god teknik, men den kan du også træne dig frem til. Så det er de ting, jeg i hvert fald kigger efter, når jeg er ude. Når du så er ude og kigge på jeres spillere, taler du så med dem, og hvor meget er du i dialog med spilleren om den kamp, du lige har set? Jamen, jeg er stort set altid i dialog med spillerne. Det foregår på den måde, at jeg normalt ringer til dem dagen efter kampen, for man lige har haft lidt tid til at tænke over kampen. Og så sparer vi om situationer i kampen, hvordan man har spillet. Og spørger lidt ind til os selv, hvad de synes, og jeg giver mit syn på, hvad jeg har set, og det er den måde, det egentlig foregår på, så man hele tiden har en løbende dialog om, hvordan man gør det i kampene.